Regnskabsfabrikanten tilbyder kurser målrettet selvstændige bogholdere, der ønsker at blive styrket fagligt og få skærpet sine kompetencer. Vi tilbyder kurser med fagligt relevant indhold, indhold du straks efter kan anvende i praksis. Du kan se frem til at deltage på et heldagskursus fyldt med læring og spændende undervisning i øjenhøjde af registreret revisor og indehaver af regnskabsfabrikanten Allan Bernhardt. Kurserne afholdes tre steder i landet, så du kan finde et nær dig. Læs mere og tilmeld dig i dag på www.regnskabsfabrikanten.dk/kurser.